bare, vi spiller med indspark. Nej, I må gerne sætte jer ned derovre. Så dæk op, dæk op, dæk op. Dæk op, ja, jeg synes, det er fedt. Kom, Oscar. Prøv at se, om det er det der. Kan du have den anden hånd? Kom, Valle. Valle, giv op. Følg med ham. Hvor er det? Kom igen, Valle. Alle bare, skridt de op, du skal bare følge med ham, ikke? Følg med hele vejen. Hvad er det? Næsten er det. Så er det bare. Følg med ham, alle bare, følg med ham. Jeg skal til midten, op og op. Så er det for at komme lidt hurtigere på dig. Ja, det er sikkert. Oscar, helt op på ham. Du må gerne skubbe op ham. Kom igen. Afsted, afsted, afsted. Kør, kør, kør. Oscar, hjælp ham. Kom igen, drenge, kom igen. Vi spiller drenge. Vi har det, vi har det, vi har det. Sammen, vi kan godt gå ud i mål. Længere frem, længere frem. Kom igen! Det er der ikke på mål. Det er fint nok. Gå den, gå den, gå den. Gå den, de er ikke farlige. Du har bevægelse på, ellers vi bliver dækket op, jo. Fint, Asger. Er du med hjem? Kom, Asger. Ja, fint. Asger, Asger. Kom lige. Valdemar, Valdemar, bag dig, bag dig. Valdemar. Godt, Johannes. Ja da. Godt, Johannes. Ja.
Jeg skal prøve at rykke jer fri for ham, ikke? Gutter. Men stik ham der, ikke? Hvor er det? Asger, så lige tur. Så midt den herovre. Alt hvad du har også. Lidt tættere på, lidt tættere på. Vi skal have en tæt på og en der ikke. Godt, Jonathan. Godt, Jonathan. Ja da. Ja da. Og Johannes med. Kom med,
Der er nogen, nu kommer jeg altså på video, hvis det er, I siger noget, så... Nå, jeg er smidt med det. Det er det eneste talerør, vi har. Jeg tror, det er Drago, der er på forsvaret. Det går nok. Han skal nok holde Louis arbejdsløs. Godt, Drago. Ej. Det er godt skøjet, mand. Sådan. Jeg synes det ikke, Jacob. Jacob, er klar til løb. Små der, nu. Målspark. Jacob, op 5. Løb. På den igen, Jakob. På den! Og løb, Jakob. Løb! Bare tag turen, Drago. Ja. Ej. Kom nu ind. Hvad venter de? Hvad venter? Så bare smil. Godt, Drago. Bare spis ham. Bare kør, Drago. Sådan, kom nu, Sandy. Så Drago. Skyd dog!
Om der er jo lige en. Ude i den. Sådan, Drago. Rigtig godt, Drago. Bare giv den power. Orienter dig. Han skyder forbi, Drago. Det er godt. Hurt. I hænderne. I hænderne. I hænderne. Se hvem der er fri. Kig efter hvem der er fri. Ja, det var godt. Godt. Ind foran. Come on, Lou. Come on.
Godt, Louis. Louis, du skal kigge det. Men godt stået. Godt stået. Better, Drago, better, Drago. Og så Jacob.